en kort nyhedsoversigt fra TV2 Nord. Velkommen. I februar blev de gift, men nu må et dansk-amerikansk ægtepar fra Kås sige farvel til kærligheden. Manden er selvforsørgende. Alligevel bliver han nægtet opholdstilladelse, fordi hans danske kone er på kontanthjælp. Wait a minute, didn't you have a box? Harold Langford så frem til sin første danske jul, men den er blevet alt andet end glædelig. It's been very tough the last few days. I 2011 mødte han og konen Annick hinanden på internettet. Det var kærlighed ved første klik. De blev gift i februar. Men selvom Harold forsørger sig selv som pensioneret militær og politimand, så gør konens kontanthjælp, at han senest på lørdag skal forlade Danmark. I feel that the immigration office forgot that we are human beings and that they should have visited us and talked with us instead of taking that piece of paper and reading it and checking the appropriate boxes. Hos parret i Kås frygter den depressions- og angstramte Annick Langford for, hvilken hverdag der venter, hvis hendes mand på lørdag må forlade Danmark. Det vil bare blive sådan en levende død. Fordi jeg føler mig virkelig allerede tom indvendigt. Der er ikke noget liv. Og vi forelagde familien Langfords sag for folketingsmedlem Bjarne Laustsen og fik denne kommentar. Jeg har det grundlæggende sådan, at hvis man ikke lægger samfundet til last, så skal man have lov at gifte sig med hvem man vil. Især når man er voksne og modne, som de er. Og derfor kan jeg ikke se, at der er noget problem i, at han er her. Og selvfølgelig, når hans kone er på forsørgelse på grund af noget sygdom, jamen så er det jo en situation, der ikke betyder noget for det danske samfund, fordi sådan var det også før. Som sædvanligt så har indbrudstyvene også i år haft travlt juleaften. I Aalborg måtte en 53-årig kvindelig førtidspensionist ikke bare se sig blive bestjålet. Hendes lejlighed den blev også overmalet med spraymaling.